Du skal lande på alle 4 dæk også! Alle 4 dæk! Der er en på motorcykel der. What? Du fik ham ikke? Ej, jeg ser ham godt pres, jeg ser dem begge to pres. Hvor hen fra? Jeg fik den ene ned. Ned eller død? Ned. Ja, han nåede at kravle ind, den idiot. Pas på, de er nok klar over, at du er der. Ja. Ikke død. Nice. Nej, han skyder mig. Nice. Nå, men det. Dør du? Ej. Ja, så en anden fabrik. Fik den ene. Nice, den anden er i den kråbygning. På første sal. Nice. Kråbygning første sal, lidt længere østpå, du ved. Jeg ser ham godt deroppe. Øj, han skyder på mig. Han er stadig på første sal. Altså, jeg er på modsatssiden op. Shit. Dead. Nice. Og ham den ene, han kan løbe, hvad er han på? Kan du se en? Ja. Ham der, vi snakker om før. Der hvor I kom fra, eller? Han er død. Hvordan? Han er oppe på bilen nu. Han tog. Det er alle sammen. Ja. Ja, jeg fik mig ned. Kom, pres. Bare bliv med at skyde bilen i stykker. Bare eksploderer den, hvis det er. Er du ovenpå? Og jeg ser den godt der. Nu bliver jeg skudt på, fordi jeg dræbte en af deres. Nej, det var mig. Og der var lige noget med ørerne. Eller var det dig, der skød det var mig? mig. Det var mig. What the fuck? Go down in a ditch, bitch! Der er en på motorcykel der. What? Du fik ham ikke? En til skar, what the fuck, jeg har aldrig set så meget. Nej, det er blevet her. Det er tæt på det der. Jeg vil gerne have den ene skar. Kom på hen. Her nu. Det ligger en herinde. Det er etagen. Der ligger en masse tasker.